Her kommer Kirsten i flot stil ned ad den lange bakke. Skal vi se, om hun kommer rundt i svinget. Jeg er lige så bredsporet, som jeg er. Flot. Så skal vi se Niels Peter. Plov for helvede, plov! Oj! And he's down. Hurtigt op igen. Hurtigt op igen. Læg mærke til hans primalskrig. Det er godt nok, Nille. Skal vi se, om han tager svinget, eller om svinget tager ham. Væksten på svingstien. Ui!